Есть? Vino? Nächste Part. Kan du se, om der er forbindelse derinde? Yes. Job stået. Gjort. Job overstået. Ja. Nej, det er ikke nu, nej.
ikke holde stram her. Og vi skal have den der knude ud. Bare slip den, bare slip den. Det var ikke godt at se, der var altså lige det vildt på den der, hva'?